så i nos. Altså, hvis du har hørt på skrig siden barnsben, bliver du så ikke død? Så det er jo nemt at gemme sig væk i et gab, lige så mørk som den verden, de insisterer på, de lever i. Putte sig i havets mørke mave og tykke på frygten til den smager som noget familiært. Altså, som et land, de ikke husker. Måske aldrig har sat fod i. Som en religion, de ikke helt forstår. Måske slet ikke kender til, men alligevel føler sig hjemme i. De er bundet grund selv, de skal det ikke. At tro, man lever i en verden af tivoli-spejle, når man i virkeligheden